er på vej hjem på skole. Det regner. Hvis I ikke kan se det. Det er pisse irriterende. Mig og min bror, vi er i gang med, eller hvis I ikke allerede kender min brors YouTube-kanal, hedder den Mads Juler. Nej, Mads Juler hedder den. Men altså, jeg har faktisk bare filmet lidt, og så, ja, skulle lige over. Ja. Så man skal have alle sine ting med hjem, fordi det i morgen, der skal vi skifte klasselokale. Ja, og det er det, hvad vi også gør. Så Ja. hvis der er nogle ting, vi også gør, så Randi gør vores lærer. Mm. Hun smider det bare ud. Ej, hvor irriterende. Nå. Men det var faktisk det, jeg ville sige, at jeg var på vej på skole, og jeg filmer nok en video, når jeg kommer hjem. Og det bliver bare rigtig hyggeligt. Ja. Hej!